kommunerne vil rigtig gerne samarbejde mere med det private. Vi tror, at samarbejde mellem det offentlige og private giver mere værdi. Men det er også ude i kommunerne, der har ansvaret, og derfor så stiller vi også krav. Det vil jeg gerne diskutere mere, når vi mødes til velfærdens årsdag. Deltag i velfærdens årsdag 2016.